Goddag alle sammen, velkommen tilbage til Shadowman. Og nu har vi lige klaret Jack 2. Vi er lige kommet for at ordne ham. Og han var en rigtig Spider-Man lidt-agtig, når man tænker over det. Der er en derovre. Så nu tænker jeg faktisk at få fat på at tjekke det område her i Ascendant Island Engine Block, som jeg formoder stadig er ved nu. Og når jeg har gjort det, så kan du være, at jeg går hen mod der King Lizard, den sidste af de 5. Og så tror jeg faktisk efter det, igen er på hvor mange episoder, der kommer efter det, så skal vi bare fatte nogle flere Dark Souls. Så... sådan der. Så det skal nok blive godt. Nå, lad os lige først få aktiveret de her små mekaniske. Indtil videre, hvor jeg siger, det har været hyggeligt faktisk, damn. Det vil den helt klart anderledes at kæmpe mod de her der 5 her. Og det er sandt nok, hvis man ser på dem, deres playstyle er en lille smule anderledes. Du skal jo bogstaveligt altid skyde ned og alt det der. Men jeg synes, det var anderledes. De to første, jeg kæmpe mod, de var en smule similar. Wow. Det er sandt. Wow. Ah, dø. Sådan der. Den er lukket. Men så kommer The Homeprover, som jeg nu kalder ham nu. Han tauntede dig igennem det hele næsten. Og havde virkelig en morproblem ved det også til. Og så Jack her, han var mere en der kravlede og backstabbede bagfra. Der var slukket. Så det var sådan lidt spændende, hvordan de kører. Så jeg er nysgerrig ved den sidste er. Den såkaldte leder i gruppen. Og så lige popper hans journal og står han og... He's not a good guy, he has killed a lot of people. Mange folk. Så nu skal der ordnes noget. Først... hvad har vi hernede? Oh, hej! Og pludselig har jeg tjekket lidt mere af den der Jacks journal, som også vi fik her. Den er gået igennem lidt. Og der er faktisk nogle interessante fakta, hvordan nogle af tingene virker. Igen, jeg har ikke læst den grundigt igennem. Jeg har bare lige skimt igennem for lidt mere, om jeg har forstået det hele. Oh, så der. Nu må man lige tage lige ud. Jønk. Jeg kom til at trykke forkert. Så. Og det er faktisk fedt. Og det er rart, at der er også koderne til, at jeg skal bruge til at formode at slukke maskineriet her, hvad jeg forstod. Og jeg har også lige spurgt min kammerat, og jeg er indtil videre godt på vej. Og selvfølgelig, der var nogle ting, jeg havde også misset, men det er, hvad der sker. Jeg kan ikke gå den vej igen. Hvad er det, hvad det der er? En maskine til et eller andet. Okay, jeg åbnede den der, det gjorde den godt nok. Jeg kan egentlig gå på det her, når jeg tænker over det, så jeg skal egentlig ikke være bange for det her. Så det havde jeg lige glemt. Bare lige se, hvad det her fører hen. Jeg kan godt lide, at I lækker det, fordi det betyder tydeligvis, at du kunne kæmpe mod Jack, inden du fik evnen her. Sådan er fedt at tænke på, at de alligevel har tænkt på alt det. Så meget. Du bestemmer selv, hvilken rækkefølge du gør det her spil, og det er cool. Vi gør sådan. Nå, den anden dør kan jeg lige tjekke senere. Jeg vil godt se, hvad der er. Den her vej nu først. Okay, der er den lukket. Den her vej. Og jeg hørte brøl. Nej. Jeg ved godt, hvor vi kommer hen. Okay, inden vi går herhen, så vil jeg godt lige tilbage og kigge den dør først. Hvor fører den nu hen? Det er bare en genvej. Okay, fair nok. Spilder tid tilbage med mig. Går vi herover og får ordnet ham der. Og den sidste der. Okay, jeg gætter på, at der er nogle True Forms derhen. Det er der. Okay, der er også nogle Dark Souls. Ja, okay. Mærkeligt. Okay,
Klar. Jeg kan sikkert ikke helt ramme ham. Åh, jeg skal åbne dør. Sådan har det altid været. Klik for at åbne. Du skal være der kun én. Så... Okay, det er godt. Du kan faktisk dodge det, hvis du bare bliver ved med at gå i cirkler. Okay. Bare pas lidt på. Au. Der. Fik den. Yes. Sådan der. Give me the soul. Godt. Okay. Jeg kan bedre håndtere en nu. Så småt. Jeg ved at begynde at finde ud af, hvordan de virker lidt på dem. Jeg tror, det går ved, at nu er der heldigvis ikke så mange tilbage, fordi jeg har... Nu over souls nu. Så der kan være max 12, og det er der ikke engang, for jeg ved, der er tydeligvis gemt på andre de andre baner, som jeg også skal tilbage til. Godt. Fortsætter vi? Wow. Ah, okay. Han er lukket, okay. Ikke døren ikke bare åbner. Jeg tror, du er så skræmmende. Men det er du bare ikke. Du er fanget derinde. Så vi er her. Nej! Åh! Åh! What? Den åbnede! Bitch! Shit! Oh! Fuck, det gav mig et lille chok. Okay, jeg hader, at de bare åbner nogle gange. Uvendt, hvis jeg havler afstand. Har jeg en fordel der? Ja, en lille fordel ser ud til forurensen. Ja. Oh, what? Jeg har fundet den svaghed. Range. Jeg kan skyde længere end den kan på grund af min shadow level. Oh god, så er jeg simpelthen til at kunne åbne døren op. Hold op. Kan vi et lille chok? Det var nærmest ikke ligesom Undersit, hvor jeg fuldstændig flippede næsten ud første gang, og tænkte, what the hell? Og så er vi i det her store område, hvor der bogstaveligt talt er så mange, det er helt vildt at tænke på. Hvor fører den her så hen? Okay. En til, goddammit. Hej. Sådan er. Den synes til at være dormant indtil videre. Den er i hvert fald ikke aggressiv. Okay, hvis I er aggressiv, så tyder vi sgu lige efter mig. Hvis jeg kan takke nok ham. Tak. Nå, den der. Jamen... Den pokker... Den... Virkelig deroppe. Du får lige med et par skud. Sådan der. Okay, jeg kan komme derop tydeligvis. Jeg gætter på, at den her, den releaser den. Okay. Ja, selvfølgelig. Jeg skal lige have den klar. Shielden har jeg godt. Hej. Au. Okay, det er et dumt sted at være. The high ground, det gav ikke altid godt. Men range, så de ikke går til, de er så gode til. Fordi deres energi, den fader. Sådan der. Jeg begynder at være bedre. Jeg kan godt lide, at jeg begynder at have en teknik til dem nu. Giv mig. Jeg kan godt lide det her. Fantastisk. Man skal kæmpe lidt mere for at få de Dark Souls nu. Det er ikke bare nogen, der står overalt. Joink. Okay. Så op her, formoder jeg. Yep. Og så skal vi herind.
Ja, command true forms, og så smider de tre på mig. Åh, så... Åh, okay. Ah, man skulle hoppe igen for at undgå at falde ned. Duh. Sådan er det bare. I'm so stupid. Think. Der er to veje. Okay, den er vej først. Ja, se. Man kan aldrig vide, der er en blinkgyde. Jeg føler, jeg er altid så bange for at misse så mange ting i det her spil her, fordi det er et gigantisk spil. Det er også et rigtig stort collector for. Det er faktisk et af de her old school, du ved, du skal collect ting, når man tænker over det. Det er selvfølgelig ikke alle, der nok bryder sig om lige den type spil. Åh, det var måske her, jeg var før. Men... De har sin charme. Især nu, hvor remasteren er ude. Nu har jeg folk for at prøve det, og jeg ser meget frem til at spille det og prøve det. Jo, hej! Sådan der. Okay. Boom. Au. Bastard. Jeg kunne egentlig godt have brugt shieldet, men jeg vil næsten spare på energien. Jeg kunne egentlig godt prøve det bare sådan her. Så kan jeg jo sidde sådan her. Den kan bogstavet ikke gøre noget, fordi nu skyder han. Men han kan ikke gøre noget. Det her shield her, det er pissegodt. Et af de helt klart bedste våben. Eller ikke våben. Items. Okay. Den her vej. Og den er låst. Nå, okay. Så kan vi godt gå den der vej der. Fanden op. Oh, hej! Okay, vi er tæt på en af de der sluser. Yep, toren. Okay. Åh, så kan vi lige... Damn, det larmer os. Kan lige skrue en tand ned, sådan der. Okay, toren. Så skal vi til journal, og det er her henne. Hvor er vi henne? Rum 2, der. Så det er... Yep, 1, 2, 4. Så hvad jeg har forstået, det er faktisk også første gang, jeg kom til bord her. Jeg formoder, det er sådan 1, 2, 3, så det er... Den stopper. Gør den ikke? Jeg prøver at se, at de render der hurtigere. Den er langsommere. Yep, de render der hurtigere. Den er langsommere. Jeg tror, jeg gør det rigtigt. Der er sikkert til, hvad andet jeg kan gøre. Bare for at tjekke. Vi skal bare lige se, hvad det er første gang. Ja, interblok der. Så det var ved to rum af 1, 2, 3, 4. Så jeg formoder, at jeg har gjort det rigtigt. Hvis der er noget, jeg har misset, endelig skriv det ned i kommentarerne. 2, 4. Jeg tror, det er rigtigt, det her. Det kan jeg lige prøve at spørge mine venner, om jeg har gjort det rigtigt. Jeg havde forstået, det var. Godt. Fedt, mand. Den dør er lukket. Okay. Jamen, så teleporterer vi lige tilbage til... Okay, så er vi her ved den sidste dør. Og jeg synes godt, vi kan lige hoppe ind og så se, hvordan det ser ud nu. Nu er vi på sådan et godt... Okay. Der er bælter her. Vent. Der er Asylum, ser det ud til. Og... En af dørene ser det ud til. Jeg gik ind af. Og... Gears måske, eller... Ja, Gears. Der Gears og Turning. Lad os se. Hallo. Er han måske sådan lidt mere en kristen fyr? Eller mere hellig fyr, nok bedre ord. Han er vagter.
Han er den sidste af der 5 nu. Så det skal nok være spændende. Jeg har fuld liv. Jeg tager chancen uden for mig af det her. Så se. Jeg er så spændt på det her nu. Det sidste fyr. Strah! Open for me. Sådan der. Det var spændende at se, hvordan han er. Den sidste. What the hell? Okay, det er noget anderledes det her. Men er vi tilbage i fængslet? For det her er alle de her lige her med hovedet, eller er vi et nyt sted? Okay. Tydeligvis er vi i den rigtige verden. Okay. En ting ad gangen. Først går vi herind og kigger. Jeg kender alle de her lige her. Der er bare kasser. What the hell? Er de i live? Dem så jeg overalt. Gudskelov, de er ikke så tof. Så jeg skal på lignende nu. Det er aldrig let, selvfølgelig. Okay. Ja, vi er i fængsel. Er det ikke her, jeg kæmper mod Milton? Nej, der var kasser. Min fejl. Ja, hvad sker der? Wow. Au, okay. Ikke alle ser ud til at komme op, men nogle af dem gør. Jesus, jeg skal passe på så. Okay. Damn. Stakkels folk. Hvad er de gør ved dem? Og jeg ved ikke om, selvfølgelig nogen af dem er garanteret forbryder, men stadigvæk. Kan jeg ikke tage det der? Nå, lige mig. Jeg fik cut out, det er det vigtigste. 89, jeg snart 100. Sådan. Skal lige final hit. Er det det, de kæmper med, at man hører op på udenfor? Yep, der har man kan høre. Jeg er vælge sit game. Han lyder sådan lidt smule irriterende, sådan en fyr bare, der vil have hans vilje. Okay, det er ikke alle de ene, der gusker og bevæger sig. Sådan her. Nu kommer en. 90. Der. Okay, de er heldigvis meget squishy, så de er til at holde ud. Vi skal lige grundigt gå igennem det her. Nu kan jeg egentlig også tænke sig i min egen tid. Bare for at kigge. Okay. Her kan jeg gennemgå på et andet tidspunkt. Jeg kan altid gå tilbage selv og få fat på dem. Lad os fortsætte. De må være i en anden sektion af fængslet. For måde af, ellers er vi i et helt andet fængsel. Wow! Vi kæmper imod en helikopter. What? Okay. Nej, jeg spurgte til det der. Det forventede jeg ikke lige. Det var også en lille helikopter, når jeg kigger på den. Det er endnu en boss. I'm the good guy, don't shoot me. Wow! Jeg håber ikke, der var nogen rigtige utroligt, for de skød mig. Det var selvforsvar. Okay. Damn, okay, det var en anderledes form for lille kamp der. Damn, det gjorde det ondt.
Der er noget derinde, kan jeg se. Jeg er nysgerrig, hvor langt der egentlig er hen til ham. I need to open this. Det er egentlig, Shadow Man har sagt en del gange i det her fængsel. Er det her fængsel bukser en stor locket ind sammen, du ved sådan, det er en stor... I am the lizard king. I heard you. Der var ikke noget her. Det var bare et lukket rum. Ja, der er en kat, okay, der er lukket, der kan ikke gøre noget. Så jeg skal gå tilbage. Fair nok. Nej, vent. Der er derhen. Ja. Oh yeah. Secret. Nice. I need to open this. Man kan gå åbne den. Jo. Lad os prøve at gå den her vej her og se, hvad der er. Den her vej. Wow. Det er det freaky, det her. Lige det her sted her. Det ser mærkeligt ud. Okay, op med mig. Jeg kan allerede se, hvor vi er. Okay, vi kommer til at bruge the bombs. Det var næsten godt, jeg fik fat på den her nu. Klik. Se eksplosionen. Bum. Hop ned. Så man skal altså... Jeg ved ikke om den her vej er vigtigt, men jeg formoder i hvert fald, hvis du vil have en secret. Nå, jeg er 4? Fantastisk! Okay, så det er måske bare secret. Skulle jeg egentlig have gået tilbage og fået unlocked den? Nej, ved du hvad? Den havde jeg faktisk helt glemt. Jeg tror, det er bedre, at jeg venter. Sådan der. Okay, var det det hele? Lad os lige tjek. Det ser sådan noget. Okay, så det var bare bonus. Okay, fair nok. Hvad har vi så ellers? Herover. Wow. Det havde jeg ikke lige set. Første øjekast. Okay. Så lige hvor farvet vil. Okay, træningsgården, fair nok. Okay, de rejser sig tydeligvis dem her. Hvad er det? Og keycard med en bogstavelig hånd, okay. Damn. Ej. Okay, ikke nok med Shadow Man tager keycard, han tager hånden, formoder jeg også. Det er løgn. Holder han hånden? Nej, han holder hånden. Damn, Shadow Man, du er cool. Og så swiper jeg med hånden. Det er fucking underholdende. Nej. Det er sjovt. Come on. Nu rejser de sig op. Jeg gider ikke kæmpe mere, så... Det kan ikke... What? Damn. Okay. Så ser jeg bogstaveligt holder en goddamn hånd. Sådan der. Det kan ikke komme over. Fair nok. Wow. Det er utrolig sjovt at tænke på. Han holder på stadig en keycard med en hånd. Okay, lad os se. Den der kan du ikke åbne med. There must be a way to open this.
Og ni ser en vej længere tilbage. Yep, det gjorde jeg. I need to open this. Okay, lad mig lige tage at tænke, fordi hvis jeg nu går tilbage til hvor jeg kæmpede med de to andre, det var også i fængsel. Der var nogle keycard ting, kan jeg huske. Vil det så ske noget? Så jeg vil lige prøve det. For jeg kan ikke finde et andet keycard sving. Så jeg går lige tilbage og kigger. Okay, så er vi her igen. Hvor er vi klar med Milton. Er der en grund til, at de er sådan nogenlunde det samme? For jeg er sikker på, at jeg så et kontrolplanet her. Oh. What? Den her var ikke åben før. Okay, jeg tror, jeg fandt den rigtige vej. Så man skal bogstaveligt kende alle områderne. Det er meget fascinerende, det her. Så jeg var på at få det, så tænker jeg, damn, okay, hvor er vi nu henne? Jeg kan også godt lide musikken. Hej. There must be a way to open this. Okay. Det her blev hurtigt creepy. Og det fik jeg godt lige, at de har linket det sammen på den måde her. Det her område er meget større. Hold op. Der. Okay, yes. Tag kortet. Jamen så, det var godt, jeg tog Lizard King til sidst, kan jeg godt se. Men der er ingen måde, de viser, hvorfor noget der åbner, så det er sådan lidt svært at se, hvor du skal hen. Nu går vi herover og kigger. Wow, what the hell? Okay, det var kamp, jeg skulle sigte efter. Så deres hoved springer i luften, bogstaveligt. What? Okay, hvis jeg kan ramme ham her. Sådan der. Hvad er det? To shotguns? Men kan jeg dual shotguns? Seriøst? Okay, det skal jeg tjekke. Jeg har to shotguns. What? Det kommer jeg til at gøre. Det gør jeg nok med den næste boss her. Eller, det er godt god ting, det er faktisk. Jeg ved ikke helt, om de her, de skal faktisk klares med shotgun. Jeg formoder bare. Det kan jeg lige få testet. Jeg har dual shotgun det. Shit, bare på prøve det. Jeg tror bare, jeg tager en shotgun så. For jeg ved ikke helt, om de rejser sig igen, for værlig. Okay, fair nok så. Man er nødt til at gå ind til de forskellige steder her, der er linket sammen med det her. Fair nok, det kommer til at blive en smule indviklet så. Nu skal vi lige se, hvad der er i det her område. Det er et stort område. Uish. Ja, sandheden går ondt, som man siger. Bare eksploderer hovedet. Damn. Damn, man, det ser så voldsomt ud. Bare hovedet springer i luften. Endnu en keycard der. Wow. Jeg tager nogle flere skud. Det er meget interessant, det her. Jeg venter lige lidt. Vi går lige herind først og får fat på det der. Og så keycard. Klik. Okay, så længe jeg finder nogle af dem, som formoder, jeg rundt nok kan nå. De skyder bag mig tydeligvis.
Bare se, hvad der er herovre hurtigt. Åh, sprækker alle deres hoveder i luften. Damn. Ja, det er det en sindssyg anstalt, derfor rummet det ser sådan ud. Så den ikke gør skade på sig selv. Damn, det kan jeg godt lide. Nice detaljer. Shit. Secret. Nice. Så det gælder om at gennemsøge det hele. Se det forkert, jeg holder den her. Men en til? Huh. Wow. De gemmer dem her nogle forskellige steder. Nu har jeg 5. Nu er jeg ikke sikker på, hvor mange man skal finde. Jeg var tilbage at kigge. Der var 3. Kan der komme på plads, der var de 5? Passende. Damn. Okay, jamen så går vi videre, så ser jeg, hvad der er videre. Okay, så den her vej er åben nu. Okay, hvad er det så den her vej her? Ja, det er også det, jeg tænker på. Hvem har vi for enden af gangen? Er det den sidste? Okay. Jeg følte ikke, at jeg gik igennem hele fængslet der, men det gør ikke noget. Det kan jeg til at gøre i en anden episode, hvis der er noget, jeg misser. Kan lad os se. Okay, jeg tror, det her på Vesterbro. Den her. Jeg kunne også dobbelt shotgun, men det får vi se. Godt, lad os se. Good afternoon. May I help you? What I meant to say was, is there something I can do for you? Yeah, there's something you can do for me. And what is that, pray tell? You can get the hell out of my way. Ah, I'm afraid that won't be possible. Hey, anything's possible, Doc. You, above all people, should know that. I'm sorry, did I call you people? My mistake. You aren't a person at all, are you? Are you? Don't tell me you're expecting some kind of answer to your rhetorical question. Oh yeah, I know all about you, Doc. You think you're so smart. Look at you. So smug in your self-belief. The hero at the heart of your own pathetic power fantasy. But really, you're a little baby girl, aren't you? Deep inside, shivering inside. Pissing your frilly little panties. Oh, come now. A squealing, puking, hairless puppy inside. Now you're mixing metaphors. So move out of my way, puppy dog. I won't ask you again. I will not move out of your way. I will not. Do you know who I am? Do you? You're a little puppy dog. Don't call me that. I am Dr. Death. I am the Lizard King. You see what I've accomplished here? I have brought his kingdom to earth. I am the leader of the 5. You should fear me. Fear me! I pity you. That wasn't very nice now, was it? For I shall sit at the right hand of the Lord. Did you know that? For we are many. Were you aware of that? You act, you piece of excrement, you nothing!
correct, Michael dear. The end is nigh. And it's sooner than you think. Ooh, shit. The end is nigh. Ow. Oh god, så er det nu. Okay. Og det er lidt træls, de switcher våbner på den her måde her, men okay. Oh wow, han... Oh, han er en charger. Og jeg kan godt lide at charge, kan man se. Au. Oh, han er en, der går face to face den. Kom så. Damn. Han har meget liv. Han er en tank. Jesus. Wow. Der er ikke noget af ham. Oh, shotgun nu. Der. Fik ham. Wow. In your face var han lige der. Holy crap. Og en charger. Give me. Okay, vent lige. Jeg skruer lige en lille tand ned, for jeg synes, det var lidt højt. Sådan der. Musikken. Bare en lille smule. Så det var ikke til at høre, hvad han sagde. Om forladelse også, hvis det var. Det er virkelig, han har sådan en elektrisk stol, han sad i. Damn, han var fuld af sig selv bare. Don't you know who I am? Det var Jesus. Du har et power kompleks, tydeligvis. Kan det ikke? Sådan der. Så han var der videre fra. Damn. Nå, jeg kan allerede tale. Jeg går nok på et tidspunkt tilbage og tjekker fængsel lidt mere grundigt i min egen tid. Hvis jeg finder noget særligt, så viser det episoden selvfølgelig. Men hvis der ikke er nogen Dark Souls ud over Kados, så viser jeg det ikke. Det kan jeg allerede hurtigt sige. Damn, det var heldigt. Jeg troede faktisk ikke, jeg var så heldig at finde ham. Så man skal gå i Meltonsvejen. Den vej. Så kommer man hen til ham. Det havde jeg ikke troet. Det overraskede mig faktisk lidt. Det var heldigt, at regne den ud. For jeg havde hørt lidt... Okay. Nice. Det er som om, han blev shocked lidt, hver gang han brugte den. Jeg kan ikke lige bevæge mig i første øjekast. Eller lige i det første stykke tid. Der er mørkt her. Holy damn. Det var den sidste. Fantastisk. Og han var anderledes også. Men øj. Jeg kan godt lide ved den shadow, man har bare teased ham der. Don't you know who I am? Bare tænker, wow. Hans egen lille power fantasy bogstav, ja, som man siger. Okay. Lad os se, hvad der er den her vej. Hej, oh god. Oh, de var klar til mig den her gang. Først åbne de her veje her. Så det var den sidste af der 5. Og hver episode til de åbner en del af Ancient Block. Som måske kan gøre, at jeg kan komme videre for at lukke Ancient'en her. Fantastisk. Okay, så jeg gælder på den næste håndtag ved den anden. Og så er det vejen videre. Det er god mening. Klik. Ja, yeah, jeg vidste. Sådan der. De er stadig lukket. Lad os lige se, hvad der er herovre så. Skal jeg ikke glemme dem her? Bare for at se. Nej, det er bare liv. Okay. Fair nok, det var den sidste af dem. Der er en deroppe.
Oh, han kom ned ind, og der var typisk en til deroppe. Oh, var der en vej herhen? Bare lige for at tjekke. Nej, nej, op her. Au. Snyder! Sådan der. Tak for det. Jeg formoder stadig, vi er i Anthem Block. Der kan man åbne den der. Iv. Se, hvad der er derinde. Hej! Håber ikke, jeg forstyrrer dig. Det var sort, egentlig at være dæmtet. De sidder bare i deres egen tid. Og flere True Forms. Jeg vidste, der var flere her. Hvad er dem ordner vi lige? Klik. To. Møj! Okay. Kan jeg cheese det her lidt? Nej. Det kan jeg ikke. Eller jo, måske lidt. Au. Oh my god. Au, det gjorde virkelig ondt. Holy shit. To er no joke. Okay, nyd uden at afstanden. Det ser ikke ud til, at de rigtig kan komme tæt. På grund af, at de er så tæt på hinanden. Så det var en. Okay, måske klar to. Sådan der, det var en. Okay, tager vi lige ham her. Så der nede med dig, din bastard. Så skjold. Så lidt frem. Så der. Skjold igen. Åh, hvor meget liv har de her. Meget tydeligvis. Oh, han skal ikke få mig. Jo, Fik ham. Yes. Tak. No joke, to af dem er virkelig hårde. Ja, så der var jeg så bange for at dø der. To mere. Jeg kan lige alle de sidste Dark Souls næsten her har været The Fight og True Form. Det er faktisk ret underholdende at tænke på. Damn, jeg troede lige, jeg var død der et kort øjeblik. Det var tæt. Puha. Okay. Åh, selvfølgelig er der en switch lige hele den her over hjørnet. Okay, lad os se. Der er den. Åh, jeg kunne ikke lige se den. Okay. Ah, derop. Okay. Så lidt jumping kan jeg gætte. Og vi er på nu 113. Der er 7 tilbage, gutter. 7, og så er vi færdige. Det er så utroligt at tænke på. Godt. Jeg ved... Jo, formoder jeg, at vi nærmer os der, hvor vi stopper engine herhenne også. Formoder jeg. Fordi der er altid først True Forms, og så kommer vi hen til, hvor bogstaveligt du kan slukke maskinen lidt. Eller... Ikke helt. Hvad jeg godt kan bruge det ekstra liv der. Fair nok. Jeg kan godt se, hvorfor min kammerat han sagde, at jeg skulle vinde med Interblock til allersidst. Fordi han sagde, at området er en smule lukket af. Og det kan jeg godt se, hvad han mente nu. To veje. Lad os prøve at gå den her vej her. Jeg tror lige, der var nogle catastrophes her. Det kan virkelig godt lide sådan nogle spinning blades her of doom. Og forvent mig dig.
Okay, lad os åbne den her. Så den der er også lukket. Got it. De har mange lukkede døre. Jeg er lidt nysgerrig, om de er lukket til de andre områder. Hvad har vi så her? Prøv at mærke om det her rum her. Ente to form. You got to be kidding me, Ente. Okay. Okay. Fair nok. Tydeligvis kan du hoppe op på den der. Jeg skal åbne døren tydeligvis. Nej, du skal du ikke. Okay, jeg får lige den her frem. Sådan der. Au. Det var lidt mistake fra min side. Kunne jeg godt udnytte afstanden? Det er bare, den kan ikke gøre mig noget for afstand. Det er det vigtigste. Jeg er lige lidt tæt på. Drej lidt til siden. Og der. Så kan jeg få ham her. Og der. Fair nok. Indtil Dark Soul. Hold da kæft, hvor godt, mand. Så er der 6 tilbage. Wow, der er ikke nogen tilbage. Damn, der er mange True Forms her. Lige tjek. Engine der. 8. Er alle som True Forms i det her område her? Fordi så er jeg glad for, at jeg ikke tog den her. Jeg kan ikke engang gå over, for jeg klarer nogen der 5 kan sidde. Så. Hvor skulle den der vej, men hvad? Er der en til True Form her? Eller er den tom? Tydeligvis kan jeg gå den vej. Okay, lad os lige hoppe op her først. For at se, hvad der er her. Mere af det her end for the shield. Fedt, og så går vi lige herhen og kigger. Så kan vi lige tage den der, for det kan være, den rider tilbage til et område. Og ja, skal jeg have den her? Åh nej, hvad laver jeg? Okay. Det her er et farligt område. Okay, den er ikke helt perfekt at bruge. Det er bedre at bruge i grupper, for så kan de stå i vejen for hinanden. Der var jeg tæt på at dø. Wow. der er en til de her. Okay, der skulle være en True Form her. Så vil jeg være sådan et tight spot her. Der var ikke engang noget vigtigt her. Snøft. Nå. Fair nok. Så jeg formoder, at jeg skal tage den her som en tur videre. Så jeg går ind her. Ja, så går du ind. Det er smart. Og se, der er flere. Wow. Damn. Området er stort. Please. Jeg har ikke liv nok til at kæmpe på så mange tuform mere. Okay. Så er der en dør her, der også skal åbnes. Jeg formoder døren her først. Hej. Kan jeg lige forstyrre jer doktor i jeres arbejde? Godt, det var en. Så det er her, de laver nogle True Forms i store produktioner, kan jeg ligesom
at sende sig en playroom. Eller playroom, faktisk, ja. Damn. Okay. Lad os tage de her også. Oh, wow. Wow. Nu er der ikke mange tilbage i det område her. Jeg tror kun der er to. Den vej kan jeg ikke gå endnu. Før vi åbner. Kan det ligge? Hej! Åh, er det så her de store alle ligedelene? Som ligesom en stor fryser i jo. Fantastisk. Okay. Så langt, så godt. Jeg kan ikke være med at blive ved med at explore det her. Det er så interessant. Der er en tubeform. Okay. Damn. Okay. Du åbner ikke op, når jeg går tæt på vel. Godt. Så jeg skal åbne den. Okay. Det må jo så den sidste. Yep, der er det. Sidste Dark Souls. Så først. Lad os lige først åbne den her. Klik. Sådan der. Oh, der er også en lille doktor deroppe. Og sådan der. Sådan der. Oh. Og der. Klik. Går den så tilbage? Nej, okay, det er til noget andet så. Så, fire åbnet. Okay, en til to form. Jeg skal være redet. Jeg kan meget mere håndtere en. Jeg bærer en. Hold afstand. Er du så gå udenom den? Der. Og der. Oh god, det ser ikke altid ud til, at den angriber mig konstant. Okay, du er heldigvis en af de nemmeste at få fat på. Tak for det. Haha. Oh, tænk en gang, nu er vi oppe på 117. Damn. Jeg tror endda, det var den sidste område. Lad mig lige tjekke. Yep, det var den sidste område. Er det ikke bare sådan fantastisk? Wow. Okay, den her vej her. Den her vej. Wow, hej! Okay. Du er denne vej. Ah, så er vi her. En til dem her. Okay, det her. Uff, der larmer. Det er nummer 4, ser det ud til. Nummer 4. Så lad os tjekke. Nummer 4 er 1, 2, 3, 4 der. Det er 2, 4, 5. 2, 4, 5. Så det er. Sådan der. Så er det gjort. Jeg tror nok, den er også klar. Ui. Der er ingen håndtag til at gå videre så til her. Hvad meget skal vi de her låste døre har her? Puha. Godt.
Jeg tror, det er lige det for nu. Hold op. Den her episode blev nok lidt lang, men sådan er det bare. Så kan jeg finde ud af, hvad jeg vil gøre i næste episode, om jeg vil få fat på de sidste sove, inden jeg går videre, eller se, hvad der gør. Så det kan I finde ud af. Jamen tak for, at I så med. Det var en fornøjelse. Det var nok... Jeg prøver at se, hvad jeg gør i næste episode. Nu nærmer vi slutningen. Det skal nok være spændende. Jamen altid, giv et like, en kommentar, og subscribe, hvis I synes, jeg gør det godt nok, og hvis I synes, det er spændende. Jeg hører altid, hvis det er. Åh, det var fedt. Jamen tak, fordi I så med. Okay, jeg er det rigtig godt til sidste næste episode. Okay, det er godt. Hej, hej. Farvel.